kun stealth kills. Så får jeg 99,9% stealth kills. Der skal du dræbe rimelig mange, fordi du skal trække alt det op, du allerede har lavet. Ja. Så jeg skal dræbe omkring 40.000. Kun som stealth. Kun stealth. Det kan jeg sagtens gå i løbet af 8 timer. Der var noget dernede, som vi kunne se på kortet. Og så er det jo kun stealth kills fremadrettet. Ja, det er svært med dig. Der ikke kan finde ud af at skyde på lang afstand. Bare den største nar. Hvis jeg kan skyde nogen dernede, hvor du er. Er der nogen fjender? Er her noget? Hvis jeg rammer ham der, som du snakker med nu, så får jeg så en kage. Ja, 583 meter er der. Du ramte ham! Mission failed! For helvede, mand! Hvor langt over der holdt du? 500 er langt over. Du ramte ham lige i ryggen, mand. Ej, det er ærgerligt, det ikke tæller. Gør det ikke? Det tror jeg ikke. Jeg tror kun, det tæller, hvis det er fjenden. Hvorfor? Du har dræbt ham. Ja. Det er selvfølgelig rigtigt. Ej, hvor var det sejt ramt. Det havde jeg jo alligevel ikke regnet med. Halvdelen af mit sigtekorn var bare over ham. Det er sejt. Så tror jeg, vi har lukket den diskussion. Ja, altså ikke hvis den ikke tæller. Nej, så kan det jo være hvad som helst. Det kan ikke være sådan, hvis jeg drab er drab. Altså, står det registreret nogen steder? Hvis det ikke er registreret, så tæller det jo ligesom ikke. Nej, men så er det godt, jeg har det på videobånd. Det har du ikke.